Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag der tænker jeg, at vi skal lave en what I eat in a day, altså hvad jeg spiser på en dag. I dag er jeg bare hjemme. Jeg har en arbejdsdag hjemmefra, har brug for også at slappe en lille smule af. Så jeg tænker, at vi tager sådan en stille og rolig dag. Hvad spiser jeg hjemme i en hverdag, hvor jeg bare arbejder hjemme og sådan noget? Sidste what I eat in a day var sindssygt populær. Jeg synes, det var mega fedt. Så derfor tænker jeg også, at vi laver en ny, fordi det, I kan lide det. Jamen, når I kan lide det, så kan jeg også lide det. Men det første, vi skal, som I måske kan fornemme, jamen, det er, at vi skal have noget morgenmad. Sygt drengerøv. Og det første, jeg faktisk gør om morgenen, det er at lige tage noget iskoldt vand. Og så drikker jeg faktisk lige det, for lige at få lidt væske til kroppen. Og i dag tænker jeg, at vi skal spise noget hvad hedder det, fuldkornsbrød til morgenmad. Den har jeg faktisk aldrig nogensinde prøvet før, sådan noget fuldkorns fra Pukken. Den ser mega lækker ud, og der er fiber og alt muligt lækkert i. Så det vil jeg lave med den gode, den klassiske Philly D's. Det smager sindssygt godt og er dejligt nemt, så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med lige at smøre dem. Sådan der, så er morgenmaden altså serveret, og jeg tror, jeg vil se noget film eller et eller andet. Jeg tror faktisk, jeg har lyst til at se Anja og Victor i dag. Måske se en enkelt film eller sådan noget der, og så få spist min morgenmad og sådan noget. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi opdaterer igen, når jeg skal spise næste måltid. Syg drengerøv. Det er blevet tid til sådan en lille snack, og der er faktisk begyndt at spise de her yuki, små yoghurter med mysli. De er sindssygt gode, hvis man er sådan sulten sådan ved en 10-11-tiden-agtig. De er sindssygt gode sådan, som et mellemmåltid inden frokosten, så man ikke er mega sulten, når man spiser frokost. Altså, sådan, det er sygt lækker, den her med appelsin. Jeg elsker yoghurt faktisk. Jeg er virkelig, virkelig glad for yoghurt, så det er sådan, det er meget lækkert at få sådan en lille. Også lige et break for arbejde. Så det er meget fint lige at få en lille smule at spise også. Det er også sindssygt god, den med appelsin. Jeg tænker bare, at vi skal komme videre til næste måltid. Sygt drengerøv. Okay, folkens, det er blevet tid til frokost nu, og der tænker jeg faktisk, at vi skal have en omelet. Jeg er faktisk blevet sindssygt glad for omelet her de seneste par uger. Jeg fik det faktisk også i går og sådan noget der, men jeg tænker, at jeg laver det til frokost. Og det bliver ikke sådan verdens vildeste avanceret. Jeg tænker bare at putte lidt kyllingestykker i og sådan noget der. Så jeg tænker bare, at vi skal finde nogle æg, og så komme i gang med at lave det. Så det, vi skal bruge, er 3 æg. Det er det, jeg plejer. Det er sådan en fornuftig størrelse. Man kan også godt bruge 4, man kan bruge 2, afhængig af, hvor meget man vil have. Jeg synes, 3, det er sådan meget lækkert. Så vi får klækket alle 3 æg ud. Sådan der. Og så tager jeg bare lige en gaffel lige og blander det sammen. Og så tager jeg lidt salt og lidt peber. Sådan. Og så tager jeg sådan noget super lækkert, faktisk ikke særlig tørt kylling og putter ned i. Det er sådan ret lækkert. Og det er jo det, der er det fede med omelet. Man kan jo fandme putte i, hvad man har lyst til. Grøntsager og alt muligt forskelligt. I dag bliver det bare kylling, fordi det er sgu meget lækkert. Jeg synes, det mætter godt, og det giver en god smag til. Og så jeg gider ikke stå og hakke den og sådan noget. Det bliver lige drengerøvsmetoden, så bare lige gør sådan her. Så plejer jeg at tage en tre skiver og sådan nogle her. Sådan her. Bum. Og så mixer jeg det sammen. Og så skal vi egentlig bare have fjeder for en pande. Gør vi sådan her, og kæft, det er turbo omelet i dag. Sådan der. Og det er fandme lækkert, at vi endelig har fået induktion, som bare går stjernehurtigt i forhold til det der gamle komfur, vi havde i god gamle søndige. Og så putter jeg en lille smule olie på her. Bare så det har lidt at stege i, at det ikke brænder på. Så lader vi lige panden blive varm, og så kan vi hælde det på. Så plejer jeg at skrue ned omkring 7, det plejer at være sådan en sweet spot, og så er det egentlig bare at hælde det på. Sådan der. Så fordele det ud. Og så skal det egentlig bare stå og hygge sig i nogle minutter, indtil man kan begynde at se, at der kommer noget skorpe på, og det er sådan, at man begynder at blive lidt bagt. Og så skal jeg nok vise jer et lille smart trick. Sådan er altså blevet færdig nu, og som I måske kan se, jamen, så er den ikke så meget færdig over på den her side, der ikke ligger ned mod panden.
Og i stedet for at prøve at man kan vende den på panden og sådan noget der, det kan godt nogle gange være lidt svært, og dem går i stykker og så videre. Så det jeg har simpelthen gør, så det jeg plejer nogle gange at gøre, hvis jeg vil være rigtig farlig fin, det er lige at lægge den over på en tallerken. Sådan der, og så kan vi simpelthen vende den. Man kan også gøre noget med, at man kan lægge panden og så, men jeg gør bare sådan her. Og så skal vi håbe, sådan ikke. Og nu skal det bare virke for først. Nu skal jeg bare gøre det her i første hug, eller så kommer jeg til at ligne en idiot. Sådan der. For så får den altså også en lille smule på den side, den bliver den også lidt bagt og lækker, så den får den her lækre finish, kan man sige. Så skal den bare lige være det et par minutter, og så er der faktisk frokost. Det behøver sikkert være svære. Nu er den altså færdig, og så er der nogen, der vil putte en lille smule topping på. Hvis jeg havde det, så ville jeg nok putte en lille smule ost på. Og så har jeg faktisk også en enkelt gang prøvet at putte en lille smule. Det kan godt være, det lyder klamt. Men det smager faktisk overraskende godt at putte en lille smule sådan chili mayo ind i. Så giver det sådan lidt mere cremet og sådan lækker. Og så det her syrlige, for det her chili mayo her, det smager fucking godt. Og det lyder klamt, men det smager godt. Jeg smager en lille smule af ind i, og så vil jeg lukke den, og så er der sgu serveret. Jeg vil lige prøve at smage her. Den har fået perfekt i forhold til varme og... Det er altså lækkert. Dejligt nemt at lave, og så smager det altså godt. Okay folkens, det er blevet tid til aftensmad, og jeg tænker i dag, der er fodbold, jeg hygger mig i dag, jeg er sådan en rigtig fut dag, så jeg tænker, vi bestiller noget mad, og der bestiller jeg for folk, og jeg har fundet et sted, hvor man kan købe, sådan nogle wraps, burritos, og der kan man lave sin egen, så det er jeg i gang med nu her på Vold, det havde jeg virkelig lyst til. Så jeg tror lige, så kan man lige, så jeg skal have lidt chicken og ekstra toppings her. Cream og cheese. Pickles. Det skal vi fandme ikke have. Skal vi have noget ris i? Nej. Så er der lidt koriander. Red salsa. Oh shit. Guacamole. Ja tak. Ekstra protein. Ja, spændende. Jamen, den får jeg lige lavet, og så tænker jeg, at vi får den bestilt. Spændende. Okay. Så er der fandme mad. Brøndby har lige scoret. Der er fodbold. Kan det næsten blive bedre. Jeg har lavet sådan en selvbyg wrap med noget kylling og noget andet form for kød-agtigt. Sådan noget pulled pork-agtigt noget. Prøv lige at se, hva'? Ser det mega lækker ud. Jeg skal lige prøve at smage den her. Og guacamole. Yes, man. Det var lige sådan noget, jeg trængte til. Jeg vil nyde fodbold nu. Og så vil jeg spise den her. Okay, folkens. Jeg har fået spist aftensmad. Det var mega lækkert. Og Brøndby vandt altså mod Nordsjælland 3-0. Det kan man vist ikke klage over. Men jeg tænker faktisk nu, at jeg vil runde den her video her. Jeg håber, I synes, det har været fedt. Og skriv endelig, hvis jeg skal lave flere What I Eat in a Days. Fordi jeg synes, de er mega chill at lave, og de er sygt sjov at lave, så det er mega, mega fedt, så skriv, hvis I vil have flere. Jeg vil runde den her video af nu. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt.